2020, hvor verden kæmpede mod corona, vil gå over i historiebøgerne. Og den sidste side om pandemien er nok ikke skrevet endnu. Verden ændrer sig hurtigere end nogensinde, og arbejdsmarkedet følger med. Fordi ny teknologi, nye udfordringer, nye opgaver eller en ny virkelighed kræver det. Når vi ser på uddannelse og uddannelsesveje og efterspørgsel på administrativt uddannede HK'er i Midt- og Vestjylland, står vi i HK Stat tilbage med stor forundring. Med den efterspørgsel, der er efter administrative kompetencer, burde antallet af elevpladser være stigende. Men vi oplever lige det modsatte. Antallet falder. Og helt underligt også på de statslige uddannelsesinstitutioner, der har ansvaret for de unge menneskers teoretiske basisuddannelser. I HK Stat tror vi på, at der er og bliver brug for HK-medlemmer med rigtige kompetencer. Så derfor, lyt, ager, gør dig klar til fremtidens arbejdsmarked. Overenskomstforhandlingerne har fyldt meget, siden vi i starten af 2020 alle havde mulighed for at komme med vores individuelle ønsker til overenskomsten. Om du stemmer ja eller nej til overenskomstresultatet, det afgør du 100% selv. HK Stat anbefaler et ja, men det, der virkelig er vigtigt, er, at så mange HK Stat-medlemmer som muligt stemmer